gang, vi kommer ned igen. Det gør vi. Det gør I. Det lover vi. Hvis det begynder at rulle, så kommer vi Ja, op. det er altså ret sikkert på. Det er godt. Nå, jeg flyver med skib. Må vi børnehavebørn? Men der ligger faktisk også rimelig godt den der. Kom. Der ligger øldåser heroppe. Altså sådan en gang svineri. Yeah! Skal vi den anden vej også? Op igen og så ned igen. Det var da en god idé.